nu laver jeg en træer. Og jeg skal smage på sådan en fisk her. Den giver jeg en 7'er. Nu skal jeg smage på en bil. Den gør jeg en 6'er. Og det kan jeg ikke se, hvad, men det er sådan en slags te. Nice. Den giver jeg 5. Så er vi til den sidste, og det er skildpadden.